Green Square har eksisteret i knap 50 år som fysisk forretning. Handlen har været under konstant udvikling, både smagsmæssigt og også handelsmæssigt. Og i dag er det rent faktisk sådan, at 90% af Green Squares handel er online. Derfor har vi besluttet os til at lukke vores showroom i Nordhavn ved udgangen af oktober. Det har ikke været nogen svær beslutning, fordi det er meget vanskeligt at komme til, og det er også meget vanskeligt at finde parkering. Så den beslutning har været nem. Vi går derfra over til at være en aktiv handelsplatform online. Det betyder, at man kan se varerne online, og når man ser varer online, kan man naturligvis også komme til at se dem fysisk efter aftale. Vi vil fortsætte med at være en god samarbejdspartner, både for dem, der vil købe af os, og dem, der vil sælge til os. Vi er til rådighed telefonisk, og vi er til rådighed for at mødes efter aftale. Vi ser frem til en ny Green Square æra.